Hans Majestæt, hele Sydslesvig glæder sig til besøget i næste uge i en dag i 4 fulde dage. Det er et usædvanligt langt besøg. Dronningen har gennem årene løbende været i Sydslesvig, men det var i 1978, at kongeskibet sidst lagde til kajs i Flensborg. Og så har vi det her 2020, 100-året for 1920 lige om hjørnet. Hvor vigtigt er det for dronningen at komme nu og gøre så meget ud af det? Jeg synes, det er meget væsentligt at komme der netop nu, op til 2020, for det er et mærkeår, synes jeg, og jeg vil gerne understrege, at den sammenhæng, der er mellem Sydslesvig og Danmark, altså ikke mindst mellem sydslesvigerne, det danske mindretal, og Danmark, og også i forbindelse netop med fejringen næste år i Danmark, gør opmærksom på i resten af Danmark, at Danmark ender, altså danskerne slutter ikke ved grænsen. Der er på den anden side også folk, som føler sig dybt knyttet til Danmark, og som bruger sproget, kan sproget. Af programmet fremgår, at deres majestæt besøger de ældste i mindretallet, faktisk før den traditionelle modtagelse på Rådhuset. Dronningen besøger Dansk Alderdomshjem, som det danske plejehjem hedder i Flensborg, før alt andet. For mig er det absolut meget væsentligt også at besøge Alderdomshjemmet. Det synes jeg er det er folk, som har oplevet meget. De ældste af dem, ja, mange af dem er jo på min alder, men der er jo dem, der er ældre også, og de har oplevet endnu mere. Kan man sige, at det også er lidt en anerkendelse af, at der er nogen, der har skulle kæmpe for danskhed i en anden tid? Bestemt, i allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad. Det var bestemt ikke gratis, tror jeg, at være dansk sydslesviger i 30'erne. Det tror jeg ikke. Selvom vejret ikke spillede med, men havde sin helt egen dagsorden, så var det en fest lige syd for grænsen, da dronningen tirsdag indledte et 4 dage langt besøg i Sydslesvig. Danskerne i Sydslesvig siger selv, det er det største i 3 årtier. Det er 11 år siden dronningen har været på officielt besøg i Sydslesvig, og kongeskibet Dannebrog har ikke lagt til kaj i Flensborg siden 1978. Det gjorde det så kl. 10 tirsdag formiddag. Skibet var ledsaget af mange mindre både, pyntet med sejlerflag. På kajkanten ventede et stort opbud af både officielle gæster og interesserede flensborgere. Både danske og tyske med byens overborgmester i spidsen til sit første møde med den danske dronning. Jeg er rigtig glad. Vi er rigtig stolt for at besøge dronning Margrethe. Jeg har stået her siden kl. 8. Ja. Jo, det er dejligt. Det er en oplevelse. Det viser sådan en, at man har sådan Danmark i hjertet, og at også at hun har det danske mindretal i hjertet. Dronningen har ikke været på officielt besøg hos det danske mindretal siden 2008, hvor hun indviede AP Møllerskolen. En skole og en gymnasieskole for det danske mindretal. Men nu er hun tilbage kort tid før 100-året for genforeningen i Sønderjylland. Og denne uge var dronningen så rundt at besøge institutioner, museer, forskningsprojekter og virksomheder. Alle med en tilknytning til de omkring 50.000 tyske statsborgere med en dansk historie. Et af dronningens første besøg var på Dansk Alderdomshjem i Flensborg. Her var beboerne henrygte over majestætens besøg. Alle aldre var mødt op for at byde dronningen velkommen til Dansk Alderdomshjem. Det er en historisk dag for Dansk Alderdomshjem, det må jeg nok sige. Efter en buket fra Alderdomshjemmets blomsterpige bød beboerne dronningen på kaffe. Herefter fulgte en tale, der fik smilet frem hos regenten. Og de ældre fortalte om deres år i mindretallet. En af de beboere, der sad til bords med dronningen, er 90-årige Erika Hardrum Hansen. Men det glæder mig også for dronningen, at hun har taget denne store tur her. Og virkelig for Sydslesvig at se og høre
det bliver en streng tur, men jeg tror, hun bliver glad for det. For når hun kommer hjem, så ved hun noget om Sydslesvig. Det er jeg helt sikker på. Sydslesvigernes forhold til kongehuset har altid været varmt, og kongehuset fylder meget på det danske plejehjem. Her har vi vores billedgalleri med dronning Margrethe og prinsgemal, som besøgte plejehjemmet i 1984. I kaffestuen sang dronning Margrethe med beboerne. I skæret fra de lamper, dronning Ingrid skænkede alderdomshjemmet ved åbningen i 1950. Imens ventede et lidt yngre publikum udenfor, i håbet om at få et glimt mere af dronningen. Dronning Margrethe er vigtigt, og hun er smuk, og hun er også god. 9-årige Cecilia var rejst hele vejen fra øen Sild, for en dronning ser man ikke hver dag. Hun er vigtig for hele Danmark. For andre var turen til alderdomshjemmet knap så lang. Nej, vi bor jo lige om hjørnet, så det er jo, hun er jo næsten, ja, hun kunne næsten have kommet til kaffe hos os i dag. Selvom dronningen altså er velkommen hos Ellen Petersen, så glæder det hende, at de ældre har fået første prioriteten på dronningens program. Jeg synes, det er så formidabelt, at hun starter her på alderdomshjemmet for at hilse på de gamle først. De gamle, som har oplevet sorg og afsavn og krig, og så det er rigtig, en rigtig flot gestus. Et glimt og et hurra blev det heldigvis til for de ventende. Programmet er strandt, så hurtigt gik det til modtagelse på Flensborg Rådhus. Frokosten blev indtaget hos den danske generalkonsul Kim Andersen og hans hustru Birte. Dronningen blev om eftermiddagen modtaget på Duborgskolen. Det er ligesom A.P. Møllerskolen en fælles gymnasieskole for de danske mindretal. Her var der selvfølgelig underholdning og taler, blandt andet fra en af skolens elever. Deres Majestæt, jeg vil gerne takke dem på vegne af eleverne for at besøge os her på Duborgskolen. Vi har længe set frem til deres besøg, og vi håber, at de fortsat vil nyde deres ophold i det sydslesvigske. I 2020 fejrer vi 100 år for genforeningen mellem Sønderjylland og Danmark. Det er en begivenhed, jeg personligt ved, beskæftiger mange af mindretallets borgere. Det vil nemlig sige, at vi kan fejre 100 års godt naboskab, hvor modsætninger og sidigheder har udviklet sig til fælles værdier, et unikt kulturelt fællesskab og ikke mindst næste kærlighed på tværs af landegrænser og sprog. De unge her på en af Flensborgs mange danske skoler er født i Tyskland, men de føler sig også danske. Hvis man tager temperaturen lige nu på dansksindigheden blandt de unge her, hvad siger den så? Jeg tænker, at det er meget dansksindet. Altså også fordi det er moderne at gå på efterskole, og det er lidt mere sådan, altså, sejt at være dansk. Hos Danfoss tog direktør Jørgen Mads Clausen imod og fortalte om ny innovativ teknologi, inden dronningen oplevede ældgammel teknologi fra 1600-tallet på Kobbermølle Industrimuseum. Flensborg er en særlig by. Den ligger så tæt på Danmark. Har engang været dansk.
Og der bor så mange stadigvæk, som er dansksindede. Det kan man jo også se på skolen, hvor vi var her for lidt siden. Der er en stærk dansk strømning og en stærk kultur hernede. Og det er en virkelig oplevelse for mig at komme. Det er jo ikke nogen overraskelse. Jeg ved jo godt, det findes. Men hver gang man møder nogen herfra, eller møder der taler om, når man møder dem hernede, så bliver man meget varm om hjertet. Det er meget smukt, at man kan være lojal borger i et land, og samtidig har sit hjerte delvis et andet sted med og høre med til den danske kultur. Det er meget fornemt. Vi er på vej ind i Helligåndskirken, har vi været 200 mennesker, som rejser sig op. Dronningen går forrest. Sognepræst Jakob Ørsted gennemgår programmet for det kongelige besøg. Vi kører et meget skarpt tidsprogram her, og jeg har omkring en 37-38 sekunder til at fortælle om denne statue. Det er et langt åndedrag, og så er det videre i processionen. Alt er planlagt ned til den mindste detalje. Den skal hendes majestæt tid i. For det er ikke hver dag, at man får æren af at prædike foran dronningen. Her ser vi billeder fra dronningens ankomst til Helligåndskirken. Helligåndskirken, det er en sognekirke for de fem danske menigheder, der ligger i Flensborg. Og den her tradition, den går altså rigtig langt tilbage. De kirkelige handlinger, jamen de har faktisk foregået på dansk lige siden 1588. Og en af de præster, faktisk den seneste her, og som vi også ser her give hånd til dronningen, det er præst Jakob Ørsted. Vi har set dronning Margrethe. Og hvordan var det? Rigtig sej. Hvorfor er det sejt? Altså, hvad betyder en dronning for dig? Det er jo nogen kongelige, og jeg synes, man kan ikke se den hver dag, og derfor synes jeg, det var rigtig spændende også. Og kigger man på billederne fra i dag, så gik både prædiken og samtalen med dronningen ganske fint. Jeg havde set frem til denne dag, men den var endnu mere perfekt, end man kunne have ønsket sig. Det var magtfuldt, Jacob. Jamen alt klappet, og tidsrammen passede. Det var en travl dag for dronningen, og her ankommer hun til Landeshaus i Kiel. Her blev hun modtaget af Slesvig-Holstens landdagspræsident Claus Slie. Bagefter skulle dronningen skrive i landdagens gæstebog, og herefter var der så rundvisning, inden der var frokost. Et af landdagsmedlemmerne, Flemming Meyer, er selv en del af det danske mindretal. Han var med til at modtage dronningen onsdag eftermiddag, og selvom dronningen ikke agerer politisk, så havde hendes besøg en stor effekt. Det varmer bare i den grad, og jeg ved godt, at dronningen jo ikke skal agere politisk, men vi kommer ikke uden om, at det selvfølgelig også gavner mindretallet politisk, fordi politik har også noget med følelser at gøre, og vi har mærket det også dengang i 78, da hun var der med dronningeskibet i Flensborg, at det gav et utroligt goodwill i flertalsbefolkningen. Og goodwill i flertalsbefolkningen kan vi som mindretal så selvfølgelig også udmøde politisk. Her er vi på Universitetsklinik Slesvig-Holstein. Dronningen blev budt velkommen af en robot, og det er ikke helt tilfældigt. Sygehuset gør stor brug af robotter, og det er den danske virksomhed Gibotek, der leverer dem. Det er jo den her automatiseringsproces, hvor vi ser både, at det kan være sværere at få medarbejdere og sådan noget, og så også, at vi kan lette arbejdsgangene og tage de tunge løft, hvor det er, at hvad skal man sige, medarbejderne på lang sigt får skader og,
bliver nedslidt på deres arbejdsplads, så der flytter vi lidt fokusområdet på dem af. Her ankommer hun til fest på AP Møllerskolen i Slesvig omkring kl. 19.30. En skole, majestæten selv var med til at indvie for 11 år siden. Hvor 80 elever modtog majestæten med flagespalier. 500 gæster var inviteret. Efter at være budt velkommen, så holdt majestæten en tale til de fremmødte. Her fremhævede hun de særlige kvaliteter, mindretallet har, i kraft af dets unikke forståelse for to kulturer. Som mindretalsmenneske har man nok en bredere indsigt og en større føling med de forskelligheder og den mangfoldighed, som det store land rummer. I dag glæder jeg mig over, at mindretallet trives, at det udvikler og udarbejder med nye former for samarbejde og strukturer. Og man bliver varm om hjertet, når man hører, hvordan det danske sprog flittigt bliver brugt i hverdagen og af børnene i skolen. Danskheden og sproget hører jo sammen. Ofte er det med et lille twist med den særlige sydslesvigske tone. Den er charmerende og med til at fremhæve den særegne karakteristik. Er jeg dansk? Er jeg tysk? Nej. Jeg er sydslesvigsk. Eller måske blot mig selv. Dronning Margrethe nede i livet. Hurra! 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 Hvad er der stor forskel på at gå på en tysk skole og en dansk skole i dine øjne? Altså, jeg synes, det er meget mere, ikke afslappende på en måde, men man føler, at man har bedre forhold til lærerne, og man, altså, de er meget... Man er tættere på dem, og det er bare så hyggeligt at være sammen med dem. Og man glæder sig til at komme til skole og at møde alle. Og, ja. Så dansk skole er en hyggelig skole? Ja, selvfølgelig. Det var... I bliver undervist i dansk kultur. Hvordan kan du mærke det? Også på grund af de der forhold, og fordi vi laver alle de ting, som man også gør i Danmark, som for eksempel juleklippedag, eller vi hejser Dannebrog på vigtige dage i Danmark, for eksempel dronningens fødselsdag, eller besættelsesdagen og alle de der mulige ting. Og så mærker man, at der er noget, der sådan er vigtigt for alle, og at vi sådan er en del af det. Sådan. Så er vi nået til tredje dagen af dronningens besøg i Sydslesvig. Der var ret stor enighed om vejret i dag. Det er dårligt. 9-årig Nikolaj Jonsen så alligevel frem til dagens højdepunkt. At vi alle ser dronning Margrethe, og alle er spændte for hende. Den tyske ministerpræsident Daniel Günther stod også klar til at modtage dronningen. Og sammen gik de langs voldene, hvis historie kan føres 1500 år tilbage. Og midt i disse volde, lige ved museet, er den eneste fundne åbning i det fæstningsværk, der i fortiden strakte sig 30 km over land og markerede den første grænse til Danmark. Åbningen kaldes symbolsk for porten til Norden, og hendes majestæt var den første dronning til at gå gennem porten i 800 år. Dronningen hun har altid haft stor interesse for Dannevirke, Valdemarsmuren og Dannevirke Museum. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at Danmarks historie udspringer fra det her område. Og med lidt hjælp fra generalsekretæren for Sydslesvigsk Forening, fik dronningen afsløret den nye UNESCO-plakette, der viser, at Dannevirke og den nærliggende vikingeby Hedeby er blevet optaget på listen over verdenskulturarv. Man kan sige, at Jelling det står for Danmarks dåbsattest, og Dannevirke nu efter den sidste udgravning faktisk står for Danmarks fødselsattest. Herefter gik turen indenfor i tørvejr til en snak om arkeologi og for at se nærmere på flere af de genstande, man har fundet ved udgravningen af porten til Norden. Imens øvede 6-årige Leonie Fischer sig på at neje. For som et symbol på det dansk-tyske samarbejde på stedet, overrakte hun dronningen en gave fra den tyske borgmester og en fra sig selv. Og overrækkelsen bragte smilet frem hos dronningen. Og så sluttede besøget, som det startede, med børn og regnvejr. Her
Her ser vi billeder fra om formiddagen, hvor dronningen var på besøg på Vikingemuseet i Hedeby. Dronningen blev vist rundt af lederen af Slesvig-Holstens Landsmuseum. Hedeby var tilbage i vikingetiden den største og vigtigste handelsby i Danmark. Dronningen får her præsenteret nogle af de arkæologiske fund, som stammer helt tilbage fra 700-tallet, og får fortalt historien om, hvordan kristne og hedenske folk levede side om side, og hvordan byen spillede en central rolle i Europas handel. Historiske oplevelser havde dronningen selv mange af, blandt andet på det mere end 500 år gamle Krotorp Slot, hvor forfaren Frederik den Første regerede. Oplevelserne de sidste tre dage har været mange. Torsdag eftermiddag inviterede dronningen helt usædvanligt pressen ombord på kongeskibet. Og vi spurgte hende blandt andet om, hvilket indtryk hun ønsker at efterlade os danskere, der bor nord for grænsen. Det er meget væsentligt, synes jeg, at vi nord for grænsen bliver ordentligt opmærksom på de slesvigske tilhørsforhold, altså for de danske sydslesvigere, på deres kolossale forankring i det danske, deres ønske om at tilhøre dels det andet mindretal, og dels at være gode og hyggelige borgere i det land, de bor i. Da jeg gik i skole, hørte vi meget mere om sydslesvigerne, tror jeg, end man har gjort i de senere mange, mange år. Og derfor vil jeg håbe inderligt, at man bliver opmærksom på, hvor vigtige disse mennesker er. Hvor væsentligt det er for dem, at vi lægger mærke til, at de er der, og hvor betydningsfulde de er. Det vil jeg sige, det er en af de ting, vi ikke skal glemme næste år, når vi mindes genforeningen. Og i øvrigt håber jeg også, at når vi næste år mindes genforeningen, at det ikke er bare noget, der foregår nede i Sønderjylland. Det skulle gerne være sådan, at hele landet kan følge med i dette her, fordi det er en særdeles betydningsfuld begivenhed for os i Danmark. Jamen Henrik, nu hører vi her dronningen fortælle om, at vi skal være opmærksomme på det her tilhørsforhold, som der er mellem det danske mindretal og Danmark. Hvordan oplevede du det? Det oplevede jeg på mange forskellige måder. De mange kontakter over grænsen, men også i en tid, hvor det måske er svindende kendskab i Danmark til det danske mindretal. Og derfor er det meget glædeligt, at Hendes Majestæt kommer på besøg her i Flensborg og Sydslesvig det hele taget 4 dage, og dermed også rent og sagt gør reklame for det danske mindretal. Gør opmærksom på, at det er her. Er der behov for det? Ja, det er der behov for i en tid, hvor vi ligesom... Det er jo et fredeliggjort område. Tidligere var der konflikt, der vidste enhver dansker stort set, at der var et dansk mindretal hernede. Nu er vi gået fra et mod hinanden til et med hinanden i en dansk-tysk sammenhæng. Og derfor er det også vigtigt fremadrettet at vide, at der er dansksindede befolkning syd for grænsen. Ja, og hun nævner også især den her genforening næste år. Og der er det meget vigtigt, siger hun, at for dronningen, at hele landet skal følge med i det, der foregår hernede. Hvad siger det dig? Det siger mig, at Hendes Majestæt er yderst bevidst om grænsedragningen 1920, og også, at der var nogen, der blev, så at sige, uden for Danmarks nye grænse i 1920. Det danske mindretal, som blev kernen i det, som vi har frem til i dag. Dronningens besøg i Sydslesvig sluttede fredag, som den var begyndt tirsdag, i silende regn. Dagen begyndte med et besøg på Risum Skole, der ligger syd for Nibøl. Risum Skole huser nemlig både elever fra det danske og det frisiske mindretal. Ankomst 10:20 på skolen og en flok syngende børn. Du kender sikkert melodien, men teksten, den forstår de fleste på den danske side af grænsen ikke. Det er frisisk, og friserne var begejstrede for besøget. Det har været en fremragende dag. Det er jo en kæmpe oplevelse for os
at få besøg af et statsoverhoved. Det er jo ikke noget, vi er forvent med, at der kommer statsoverhoveder og besøger os i Nordfrisland, som Nordfrisland. Der var nærmest festivalstemning på en regnvåd Risum skole, og såvel danske som frisiske flag. Risum skole huser nemlig både elever fra det danske og det frisiske mindretal, og det går gnidningsfrit. Men jeg er jo friser. Ja. Ægte. Men så står du alligevel her, hvor den danske dronning kommer. Hvordan kan det være? Jamen, det er jo frisisk skole, så det, jeg holder bare... Jeg har gået i skole her, og mit modersmål er frisisk. Ja. Og det er det frisiske flag? Ja, det er frisiske flag, ja. Ja. Få meter væk, en repræsentant for det danske mindretal. Altså, vi er jo nu det danske mindretal. Vi er jo ikke friserne i det øjeblikket, men vi har det bare godt sammen. Jeg tror, det er det, der gør det. Vi giver plads til hinanden. Det var dette fordragelige forhold, dronningen i dag oplevede, ganske enkelt fordi mindretallene vil. Fra 1923, der har vi bestemt, at en del af vores arbejde er at samarbejde med de danskere, der er i Sydslesvig. Og så er lige det der frisiske flag. Det fortæller, det ikke altid har været fryd og gammen mellem frisere og danskere. Den gryde, det var så en kamp af friserne mod danske. Og da de danske vandt, så kommer de gamle, de kunder, de har lige lavet noget til middag. Så kom de med den hede gryde og smed på danskerne, og så flygtede de igen. Det fortæller man lige. Så gryden, det handler om, at I har slået danskerne på flugt? Ja, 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 det er det. Dronningen fik i dag ikke en varm gryde og flugt. Til gengæld masser af kærlighed og god tur. Og så gik det rask videre til noget så eksotisk som jysk sengetøjslager. Hvad pokker skulle dronningen der, tænker du måske? Men faktisk så er den tyske version af jysk, Dänischen Bettenlager, en af de helt store virksomheder i området syd for grænsen. I fuld solskin ankom hendes majestæt til hovedkvarteret for Jysk i Flensborg. Og mange af kontorets 600 medarbejdere stod klar til at tage imod hende. Dronningen er populær i Danmark, det tror jeg, det ved vi begge to, men der er ingen tvivl om, at også her i Tyskland, der nyder hun enorm popularitet. Men selvom de to lande altså har det til fælles, så er der punkter, hvor forskellene træder frem. Virksomhedens indkøbsrådgiver Ove Nielsen fortalte derfor dronningen om forskellene på et dansk og et tysk soveværelse. Rollen som fremviser var oprindeligt tiltænkt manden bag virksomheden. Men Lars Larsen gik bort i forrige måned, og det er tydeligt, at tabet af den karismatiske erhvervsmand har efterladt et tomrum. Ja, det skulle han. Han skulle rundt have været. Vi blev ligesom kommet ind i det hele. Ellers havde Larsen nok stået og demonstreret for dronningen, så vi fik æren af at gøre det. I 2009 blev Lars Larsen tildelt Ridderkorset af Dannebrogsorden for sin indsats for dansk erhvervsliv. Og i 2017 blev han ophøjet til ridder af første grad. Vil den her være galant? I knap så meget solskin som ved hendes ankomst drog dronningen videre. Så man kan sige, at det, der gør samlingen særlig unik, det er, at vi som sådan, de afdelinger, der er her, udgør sig. Flensborg Hus. Det er huset, som samler de danske foreninger i Sydslesvig, og dronningen blev blandt andet begavet med et smykke. Tiden er kommet for at sige, ikke tak, ikke mange tak, men af hjertet tusind tak for deres besøg i Sydslesvig. Thank you.
Hun gik ombord lige før klokken 17. Det hele blev akkompagneret af danske sanger og tusindvis af både danskere og tyskere. Der var altså begge dele var der. Og dermed var det altså tak for denne gang, og så afgang ud gennem Flensborg Fjord. Og det blev fuldt af rigtig mange lokale både. Fantastisk, det var enestående. Det kan næsten ikke fattes med ord. Det går faktisk lige ind i hjertet, det her. Det var en fest fra første dag til slut her i eftermiddag, og hendes majestæt kom smilende, og hun rejste igen smilende, og hun har været med til utrolig mange arrangementer, hvor hun var på, og ja, jeg tror, det er sjældent, at der er nogen, der oplever at have monarken så tæt ved, og alligevel føle, at hun har begge fødder godt plantet i hendes folk. Det var en stor oplevelse hele vejen rundt. Lige inden vi skal videre til næste, vi skal lige høre, var der på et tidspunkt, hvor der var noget, der ligesom ramte dig mere, end hvad det normalt gør, hvor det sådan lige trådte lidt ved siden af? Ja, jeg må sige, at det var der egentlig ikke. Jeg fik bekræftet, at hun er meget lige til og dybt engageret i det her tilfælde i det danske mindretal, og det er vel også fordi, det danske mindretal er båret af en meget bred Danmarks historie. Danmarks historie udspringer jo sådan set af det her område, og det kunne man mærke. Man kunne mærke historiens vingesus, og det betagede hende. I var inde på Flensborg Hus, der får vi nogle billeder her lidt senere, hvor dronningen i dag holdt afskedsreception. Hvad var det for en oplevelse? Det var meget fedt at være så tæt på dronningen og have hende på besøg her i det danske mindretal. Mm. Therese, hvad tænker du? Du var også derinde, Therese. Ja, altså, det var meget spændende at komme så tæt på hende og så høre hendes tale, at vi var en del af den, og vi ikke blev glemt. Det blev bare meget rørende. Og det lagde du mærke til, det der? Ja. Og I var derinde, fordi I er aktive i ungdomsforeningerne. Hvor aktive er I? Vi er tit til møde ved SDU, ungdomsudvalg, og så laver vi alt muligt til unge her i det danske mindretal. Ja, vi er med til at planlægge arrangementer til andre unge, så vi er et hold af unge der.